Vores budskab til dig, det er, at hvis du er ung, så skal du ikke begynde at ryge. Og hvis du uheldigvis er startet med at ryge, så er budskabet, at så skal du stoppe så hurtigt som muligt. For vores forskning viser, at 3 ud af 4 af de mennesker, som får en blodprop, og som er i alderen 30-50, de er rygere. Det at være ryger, det er en meget, meget væsentlig risikofaktor for at få en blodprop i hjertet. Så hvis du vil undgå at få en blodprop i hjertet, så skal du lade være med at ryge.